Halløjsa, og velkommen endnu en gang herinde på Scorch Earth-serveren. Og faktisk er det, jeg forventer, at det er sidste gang, vi er herinde. Og derfor skal den her episode selvfølgelig være mega awesome og fed. Og hvad kunne være federe, end at gå ud og nakke den der boss, man kan nakke herinde på Scorch Earth-serveren. Jeg tror dog bare ikke, at jeg kan klare den alene. Og derfor har jeg inviteret nomaderne til at være med. Og nogle af dem kunne heldigvis godt, og så har Magluf, min søn, fået lov til også at være med, så de venter sådan set på mig. Jeg er lige taget op i borgen, fordi at vi skal bruge de her artifacts, vi har om bagved, til at komme ind til den der boss. Så skal vi ikke bare få fat i dem, og så ellers komme afsted. Vi har også fået forstærkning af lidt drager, fordi at noget, man skal bruge, det er drager, ellers så lykkes det ikke. Sindssyge skydevåben og drager i massevis. Det er det, der skal til. Og jeg er tung nu. Så det er planen, og så tager vi Bird of Prey med, og så håber jeg, at vi kan få Bird of Prey med ind igennem og kæmpe. Fordi så vil bæstene flyve rundt på den, og det tror jeg, det virkelig kunne være noget, der gjorde en forskel. Men jeg vil hoppe ned til de andre, som er nede på jorden og ved at give op, og så vil vi tage vores drager, og så vil vi flyve ud til en ark, og så få startet turen ind til bossen. Så vi ses lige om lidt. Yes, så er jeg tilbage igen, og vi har fået alle vores drager med og fået dem samlet her omkring platformen. Og det har været lidt af et arbejde, skulle jeg hilse at sige. Og jeg er lidt i tvivl om Flash her, om Flash står godt nok. Det gør Flash nu i hvert fald. Og I kan se, vi har August the Strong, Bæstet, Jack Killer og Bob, som jo er Magluf, men han har det nogle gange mere at vælge nogle sindssyge navne. Velkommen til. Tak. Er I klar til at gå ind og nakke den der manticore der? Ja. Det kan jeg tro. Og vi har fyldt vores vanddunker op, og vi har mad alle sammen, ikke? Yep. Ja. Yeah. Yep. Super. Jamen, vi åbner lige terminalen her, og så kan I se, at jeg har lagt de ting ind, der skal bruges. Så nu trykker jeg på Generate Scorch Earth Portal-tingen. Og opret med hyldest. Og så kommer den. Og så skulle vi meget gerne komme ind med alle vores drager, og så går det ellers bare løs. Og det bliver mega spændende. Jeg er sådan rimelig spændt. Det ligner ikke, der sker noget. Jo. Prøv at se, der kommer sådan en kuppel op over hovedet på os. Og så spawner vi sikkert stedet, hvor det ser sådan her ud. Ja, så bliver vi teleporteret eller andet den stil ind i sådan en kamparena. Det bliver mega awesome. Jeg har set det. Det ser vildt fedt ud. Og sådan der. Up. Var jeg den eneste, der laggede? Nej. Det går jo stald sammen. Hvad er det her? Det er her, hvor vi skal kæmpe. Og vi har den deroppe. Skal vi bare skyde? Nej, Serena! Er du på fuglen, Svend? Ja, det er jeg. Hvis jeg kan komme ud af den der. Ja. Godt. Og vi så lige totalt kaos her fra starten af. Manticoren. Og du har fået tændt gun også. Det er en god start. Det er en god start, det her, venner. Og nu skal vi altså bare... Vi skal bare skyde på den her manticore. Gælder om ikke at ramme vores egne, ikke? Ja. Hold da op. Så kommer Bird of Prey. Tænk på, at jo længere tid der går, jo lettere bliver du, Svend. Okay, vi må se en gang. Jeg glemte faktisk en vigtig ting. Der har vi en af de her... En af de her orme her. Og I skyder bare alt, hvad I kan. Lige så snart I har frit skud på den der, så skyder I bare. Det er godt nok svært at få frit skud. Jeg prøver lige at skyde lidt på en af de der orme også. Jeg fik en orm. Godt. Og det er svært at få ramt på den der manticore, når vi har så mange drager. Den får altså også bare mange tæsk. Hvordan er det, Svend, i forhold til at kunne holde sig bag ved den?
det er der med at finde. Nå, ja. Du skal sådan set bare holde dig inde lidt bag ved alle de der drager der. Så bare flyve lidt fremad, fordi... Sådan. Og jeg har fået level op af det her. Fedt. Jeg tror, det gælder om for dig at komme så lidt længere ned, men selvfølgelig stadigvæk med respekt for de der åndssvage orme. Og dør man her, så dør man. Storflamme er bare landet. Åh, det er fordi den sikkert er løbet tør for stamina. Hvis du har nogen mulighed for at... Og så skal vi have skudt dem der, som hvis der er nogen, der står på og ryger på store flamme, så skal vi altså nakke dem. Jeg har allerede skudt en af dem. Den er ikke landet, det er fordi den er besvimet. Godt. Den er simpelthen besvimet. Og det glemte jeg egentlig lidt, for jeg havde faktisk puttet de der stimulans på dragerne, fordi at dem skulle vi egentlig have aktiveret inden. Fordi det... Der er mange, der er besvimet nu. 3. Bliv ved med at skyde, venner. Okay. Det er ikke så godt, det her. Der er sket en stor skade på vores questers. Okay. Som i... Nu kan den ikke bruges til noget mere, eller hvad? Som i... Nu har jeg... Vi skal have den der orm ned. Er du landet igen med den, eller hvad? Og du har ingenting på den nu? Nej, det forsvandt bare alt sammen. Okay. Hvis det var... Så kunne det være fedt, hvis du kunne tage den, og så tage en af drengene. Nu kom. Vi skal nakle den der orm der. Og så flyve ned til en af dragerne, og så aktivere de der stimulans der. Som er på de der. Sådan der. Er du med på den, Svend? Nej, jeg fik jeg slået min egen drage ihjel. Fedt. Der er en til orm bagved. Jamen, det kan vi ikke se. Svend? Ja? Svend, kunne du ikke tage questen, tage en under, og så flyve ned, og så få aktiveret de her... Få brugt de her stimulans, stim-portioner, som der er på. Det forstår jeg sgu ikke lige, det der. At du skal ned til de drager, der ligger besvimet dernede. Ja, okay. Ikke? Og så brug, så vi kan få dem livet op igen. Fordi ellers så... Hvis vi ikke har DPS'en for dragerne, så lykkes det her heller ikke for os. Der bliver jeg i hvert fald lige ramt af noget torpor der. Skyder I? Jeg røg ned fra platformen. Ja, det var ikke så godt. Så hen til en drage, Magnus, der ligger. Hvis du kan finde en drage. Og dem, som ikke er i gang med et eller andet. For guds skyld, skyd på den der åndssvage fætter her. Pas på de der. Husk at tage stimbærs eller stimportioner, hvis det er, I bliver ramt. Det er godt nok action, det her. Får vi nogen drager op? Kan vi få det? Ej, det var ikke så godt. Den bløder altså deroppe nu. Den gør. De
gør ikke noget, hvis vi kan få en... Åh, der er orm igen. De der orme der, de er, altså, de er virkelig ikke gode ved vores... De er ikke gode. Ah, nu kom den væk. Den nåede væk. Den satan. Pas på, der er stengolem. Der står stengolem dernede. Har vi den henne? Der står en lige nede foran jer. Der står to. De står og skyder på... Hjælp! Okay, det er lidt, det er ikke så godt hjælp, det her. Hjælp. Jeg har den der efter mig. Hvad for en? Åh. Oh. Jeg er bange for, at vi har mistet Burrow Prey. Giv mig nogle stingberries eller noget. Okay, vi er ved at miste alle vores... Jeg har ikke noget at kæmpe med mere. Jamen, så få noget fra en af de andre. Er der nogen af jer andre, der har ammo? Svend? Okay, den kan jeg virkelig ikke lide mig. Ah, ribsvik. Okay, Svend, kan jeg tage noget fra dig? Du må gerne tage noget fra mig, ja. Derfor. Yep, her er så... mænd in tights, eller mænd i underbukser, eller... eller hvad vi skal sige. Ja, det var lidt ærgerligt. Det er desværre ikke 1-0 til nomaderne over Manticore. Det blev lige derom modsatte. Og en af grundene, tror jeg, er desværre, at jeg havde glemt, at vi skulle have aktiveret nogle stimulans på de her drager, så de ikke så nemt besvimede. Og det er jo selvfølgelig rimelig bittert nu at komme i tanke om det. Øv! Fordi det var klart, at når alle vores drager de besvimede og røg ned og blev nakket af de her andre dyr, jamen så har vi ikke nogen chance. Til sidst var der jo kun os tilbage, og så kom den der lille bitte grimme, kæmpe drageflagermus og gnaskede i os, og så var det slut, det show. Men tusind tak, fordi I vil være med, I andre her. Og så kan det godt være, at vi prøver at samle nomaderne på et andet tidspunkt, eller jeg samler nogle andre, for vi skal altså den der Manticore ned. Så det kan godt være, der kommer en enkelt episode mere herindefra. Jeg ved det ikke, jeg skal lige høre nogle af de andre, der også spiller herinde, om vi ikke skal have den der åndssvage Manticore ned med nakken. Det kunne være meget fedt, synes jeg, et eller andet sted. Så det var det, venner. I er i hvert fald klar til en tur mere. Er I godt, dreng? Ja. Ja. Super. Fedt. Ja, ja. Men jeg tror lige, jeg vil få noget tøj på min krop her. Så jeg ikke løber halvnøgen rundt. Så har jeg sundet mig lidt over det totale fiaskoangreb på den her boss. Øv. Hvor var det bare ærgerligt, at vi ikke fik den ned med nakken. Men sådan er Ark bare nogle gange. Det går ikke altid, som man har planlagt og som man håber på. Og et eller andet sted er det også det, jeg synes, der er det helt vildt fede ved det her spil her. Lige så meget forberedelse, man gør osv., lige så meget kan det gå helt, helt galt. Og det gjorde det. Og som jeg startede med at sige, så er det altså ved at være på tide, vi siger farvel til den her server. Jeg ved ikke, om vi på noget tidspunkt kommer tilbage og tager et forsøg mere. Men der skal simpelthen ordnes så mange ting for at gøre klar til sådan en bossangreb. Så blandt andet kan I se om bag ved mig, der mangler nogle artifacts. Men det kunne så godt være, at der var nogle af de andre i triben, der havde det. Eller hvis jeg slog mig sammen med nogle andre YouTuber, at vi så rent faktisk havde de artifacts, vi skulle bruge. Nok om det.
Det er på tide, at vi stille og roligt siger farvel til det her helt fantastiske byggeri, Bæs, der han har lavet. Mit værelse herinde. Her bor Svik. Og der har jeg faktisk fået... Jeg fandt ud af, at man kunne... At der er sådan nogle spejle. Jeg ved ikke, hvordan man får dem lavet. Den her har jeg snydt spornet ind. Jeg tænkte, den må jeg lige se, om der er et spejl, men det er rimelig sort. Men prøv lige at se en udsigt, jeg har haft her for mit værelse. Det er da mega fantastisk. Nu er det selvfølgelig så også lige bestemt sig for, at der skal være sindssyg hedebølge. Det kunne jeg godt lige have været foruden, ikke? Men jeg tænkte lidt på, at vi skulle... der er det her mega fede map, ikke? Og vi er... Vi er heroppe omkring. Lige deroppe omkring. Smadrer det hele. Og... Nej, det er vi ikke. Vi er hernede omkring. Vi er her. Her ved den der. Lige der omkring. Lige der omkring er vi. Og et eller andet sted herude omkring, var det, at vi startede vores eventyr her. Hvor det var, at jeg døde sindssygt mange gange. Jeg har aldrig død så mange gange så hurtigt i Ark. Og vores første Arkentavis Pip Hans har været min trofaste følgesvend i... Okay, Pip Hans, kunne vi lige lade være med det der, tak. Igennem rigtig, rigtig lang tid. Prøv lige at se her en gang. Prøv lige at se, hvor meget vi har bygget. Der har virkelig brugt mange timer her. Det er helt sindssygt. Og nu er det altså slut. Nu flyver jeg nok hen over det her for aller sidste gang. Og jeg tænkte, at vi skulle slutte af med at tage en tur rundt. Og så lige se de steder, hvor det er, at tingene er sket. Vores tamingpen der. Og værkstedsbygningen. Yes. Men vi tager ikke at flyve rundt på Pip Hans. Selvom Pip Hans er en fed fugl. Vi tager gnomekilder, fordi så tager det ikke så lang tid at flyve imellem stederne. Lad os lige komme op i luften her. Og så ellers lige forvente os rundt her. Og FPS'en forsvinder fuldstændig, når man er i det område. Og bygningerne, de spawner mega sent ind. Men sådan er det. Det er også et kæmpe byggeri, det der. Prøv lige at se en gang. Fantastisk bygning, Bæste fik lavet der. Og drivhuset dernede, lige så fantastisk bygning. Og templet også, nogle fantastiske bygninger. Jeg synes virkelig, det har været... Det er noget af det bedste byggeri, som jeg har været med til. Og nu siger jeg, at jeg har været med til, for jeg har faktisk ikke været med til at bygge ret meget af det, andet end platformen til at fuglene. Men det var herover, det hele startede. Det var herover, at vi startede basen op, og vi har været der, jeg ved det godt. Men vi kan lynhurtigt, så kan vi komme derover igen. Og hvis jeg ellers ikke flyver forbi det i min fart her, fordi jeg flyver simpelthen så hurtigt, så jeg tror, jeg flyver forbi det her. Vi flyver forbi. Fedt, Svik. Du kan ikke engang finde tilbage. Det er nok, fordi jeg er varme. Det er varme, vi siger, det er varme. Det var her. Nu spawner det. Fordi jeg, når jeg flyver på gnomkilder her, så går det så stærkt, så spillet simpelthen ikke kan nå at spawne ting ind. Det var her, vores lille starterhus var. Det var aller første sted, det var her, at jeg byggede, fordi at der var et vandhul, og jeg tænkte, at det var en rigtig god idé. Der er stadigvæk masser af dyr her. Så det er ikke, fordi vi ikke har nogen dyr tilbage, når maderne. Vi har masser af dyr, men vi har ikke så mange drager tilbage, og vi har i hvert fald slet ikke nogen gode drager. Leons Lightning Wyvern level 61 og Marklos Putte 2. Det var herinde i huset her. Der ligger Rolskot. Ligger han der, og han har en masse til bord. Ej, nu ved jeg, hvad jeg har glemt. Jeg ville have taget. Vi skal sige farvel til et dyr mere, men det venter vi så med til at være rundt turen rundt. Herinde kan I huske det, venner. Og mit lille soveværelse herinde. Kan vi få lov til at komme forbi jer, eller hvordan ser det ud med det? Nej, det synes jeg ikke. Okay, så gør vi lige sådan her. Får du altså lige sådan der. Tak. Og min første seng. Der var ikke så meget hygge herinde i det her lokale her. Men det var også bare spørgsmål om overlevelse. Og det var også her, der var en T-Rex, der stod og guffede i min første Thames. Ved ikke, om du har set med på alle afsnittene, men det var i hvert fald her, det skete. Og så var det, jeg måtte bygge noget spike walls og noget. Og så har Walscott og Leon, hans søn, de har så fået lov til at bruge det her sted til at starte med. Så de havde et eller andet sted at kunne begynde på. Og så er der blevet bygget en masse mur og til med en masse dinoer. Jeg synes lige, vi skal flyve over og se, fordi Walscott, han gik også i gang med at bygge herude i ørkenen. Og det er noget, vi aldrig nogensinde har fået taget i brug.
Og en af grundene er jo selvfølgelig også, at der ikke rigtig er nogen tilbage, der spiller herinde. Og så er, synes jeg, altså, det er lidt kedeligt. Jeg kan bedst lide at være på en server, hvor der bare en gang imellem i hvert fald er nogen, som også spiller herinde, som man ikke spiller helt alene. For det er også lidt nemmere, hvis man er på huletur eller sådan nogle ting, at man er lidt flere. Nu skal vi lige se. Jeg tror, vi nærmer os der. Der er Wallscots anden base. Den ligger herude i ørkenen. Og der er altid vind, siger han, så der bliver altid produceret strøm i de her solceller. Eller solceller, vindmøller selvfølgelig. Og hernede, hvis vi flyver herned, så var det her, at vi var på den første huletur med... Var kom Keen med? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jo, var han ikke? Nej, det kan faktisk ikke engang huske, om han kom med. Det var meningen, tror jeg. Men jeg tror faktisk ikke, han kom med. Det gjorde han heller ikke. Han var aldrig med på huletur hernede. Og der har vi også en lille... Der byggede jeg en lille bit base, så vi havde sted til at have vores dyr til at stå, mens vi var inde. Den kommer dernede. Den skulle lige spawnes ind med rød på, og så er vi ikke i tvivl om, at det her det er nomadested. Det andet, der var den base, eller den hule, hvor vi var inde for første gang. Og det gik jo heller ikke super godt, men vi fik da artefakten. Og her har vi Comkines gamle base. Skal vi se, om der stadigvæk er nogle dinoer, der er i live, fordi han spiller slet ikke herinde mere. Og jo, han har stadigvæk dinoer, der er i live dernede. Kan I se det? Og jeg er overophedet. Ja, det er fint. Og hvis vi så flyver den her vej her, så kommer vi til... Jeg skulle måske have taget Pipans lige før det går for hurtigt. Der kommer vi til Wagners base. Og han har faktisk stadigvæk dinoer. Og så er det lige fremme foran. Det var her Elien, han holdt til. Har han dinoer stående? Ja. Han har faktisk stadigvæk også en dino stående. Jeg ved ikke, om det der... Er det tæmmede dyr, det der? De ser meget tæmmede ud. Tager lige her. Whoop-ti. Oh. Den mandige el. Okay, jeg kan bare ikke få øje på noget som helst. Det er nok, fordi jeg ikke kigger den rigtige retning. Sådan der. Søjle. Der, søjle, og så er den lige der. Jo. Frække Rikke, level 52, tilhørende den mandige el. Så det er hans to dyr, der står lige der. De lever stadigvæk el. Hvis du ser med på den her. Det tvivler jeg nu på, du gør. Og der var mange andre, der boede herinde i starten også. Herover til venstre, der boede den stamme, hvor Magluf, han faktisk var med i, eller Bob, som han kalder sig selv for herinde. De boede hernede. De holdt hurtigt op med at spille herinde. Det var nok for svært. Det er et svært map, og det der desværre det er, det er vejret, og det er også lidt irriterende nogle gange med alle de sandstorme og hedebølger og sådan nogle ting, som gør, at man næsten ikke kan komme til at spille. Og så har jeg faktisk ikke, jeg kan aldrig huske, hvor det er, Sirk og serverejeren, han bor henne. Men det kan I se i den video, hvor det var, vi lavede lidt PvP, fordi der fløj vi jo ligesom hen til hans base. Så skal jeg bare finde tilbage til min egen igen. De to baser ligger ret tæt på hinanden faktisk. Jeg tror faktisk lige før, at Sirk han bor her et eller andet sted. Bor han ikke der? Jo, han bor der. Der har vi hans dragehelvede. Han har stadigvæk masser af drager, som kan ofres, hvis det var, at vi skulle afsted på tur. Så det er ikke drager, han løber tør for. Fuldstændig vanvittigt, så mange drager han har. Skal vi se, kan vi finde tilbage igen? Jeg tror, at vi lige skal lidt den her vej her. Og den grønne, den er der. Jeg skal lige se i forhold til... det er helt derovre. Det er herovre. Det er herovre, vi bruger. Sådan der. Lige frem. Det er her, basen er. Der kommer den der klippe, og så borgen der lige fremme. Den kommer om øjeblik, så spawner den ind. Og så hvis vi flyver ned her, så kommer vi ned til der, hvor værkstedet er. Okay, hvis vi kunne få lov til at komme ind. En drage er altså virkelig ikke nem at flyve med. Sådan der. Jeg gider da ikke mere gnomkilder. Det var for ikke så mange gnomer, du fik slået ihjel. Farvel med dig, min ven. Men vi skal lige sige farvel til en mere herinde. Der er lige en, jeg lige skal sige farvel til os. Og jeg er ret sikker på, at vi har dig stående herinde. Der står du, surmule.
Surmule, din sure fætter. Ja, du er simpelthen så sur, ikke? Ja. Farvel med dig. Tak for tiden her på serveren sammen. Og farvel til alle andre, hvem er det, der ligger her. Nå, det er Markluft, der er logget ud der. Han havde heller ikke noget værelse op på borgen, fordi han kom først med i stammen i dag, så han lige kunne være med til det her. Og Jack the Killer, alle vores andre dyr, vores ulve og store knus, og så havde vi vandskræk, som hvis det ikke var min i virkeligheden, men herr Kaktus og fru Kaktus, og lille vandtank og store vandtank, ved jeg ikke lige, hvor blev af. Romkugle, tank, og så havde jeg den der Emmett Abrams der. Miss T, der er så mange dinoer herinde. Men mange af dem er jo ikke mine, og en del af dem er også nogle, som vi egentlig kun fik ind fordi og tæmmet, fordi vi skulle lave PvP. Og nu kunne man så tænke, ah, er det hele bare trist svik? Nej, det er det ikke. Det er selvfølgelig altid lidt ved modet, når man siger farvel til en server, som man alligevel har brugt en hel del timer på. Men venner, jeg kan fortælle jer, at lige om et øjeblik, så starter der et helt nyt eventyr, nemlig Modded Ark. Og det er jo alle os, der nu spiller Ark sammen på de her server, både på den her og på, hvad hedder det, The Island Mappet. Vi starter op på noget Modded Ark, og så må vi se, hvordan det går. Det er noget med tribes, sådan nogle NPC'er og alt muligt andet. Jeg tror, det bliver mega svært, og jeg tror, vi dør rigtig meget. Og i dag, når du ser den her video, så skulle vi meget gerne lave vores første optagelse om aftenen. Hvis alt går vel, teknikken fungerer og alt det der. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til også, fordi det håber jeg bliver rigtig sjovt. Og jeg håber lidt, at vi holder lidt sammen, os der spiller, og hjælper os lidt ad, specielt i starten, sådan så, at, så vi har en chance for at klare os. Det bliver i hvert fald mega, mega fedt. Men der er jo ikke nogen grund til, at jeg uploader nogle af de her dinoer til Arken og tager dem med ind i den nye verden, fordi at de vil være mega low level, da max level er 600 inde på den server der. Så det giver ikke rigtig nogen mening. Præcis hvornår det afsnit kommer ud, det ved jeg faktisk ikke nu, for det har vi ikke aftalt. Men det er meningen, at det skal være en fredagsserie i stedet for Scorch Earth Ark. Så jeg får lige det første afsnit, det er jeg ikke styr på, men ellers så bliver det om fredagen, at jeg spiller Modded Ark. Yes! Til jer, der kigger med, og til jer, der har kigget med hele vejen igennem, så vil jeg godt sige tusind tak for det. Jeg håber, I har hygget jer lidt, og jeg har prøvet at gøre tingene lidt anderledes indimellem, og det virker også lidt som om, at det synes jeg har været meget fedt. Og ellers, jamen, så er der vel kun og det sædvanlige, nemlig at ønske jer en mega fed og awesome dag, og så glæder jeg mig bare til, at vi ses herinde i Arken. Hej, hej!